Den optager, den optager. Jeg kan nå til. Han venter. Skriver med mig. Vi ses! Jeg kom lige bag. Lykke, opstå! Ja. Løve! Kom nu! Hallo. Hvad? Skal du også prøve det der? Ja, det er sjældent. Har du selv penge med? Du må ikke vælge mere! Jeg vil have vand. Let go! Skub ham! Når I kan. Jeg går det mod os! Læg dig hen! En gang til! En gang til! Let go! Forlæns! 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 kroner, det er mega dyrt. Men Magnus han har også selv penge med. Nej, lad gå! Hvem er det taske? Kom nu, Lykke! Han bliver ved med at trille rundt. Bombe! Løgå! Bombe! Bombe! Kan du se, hvad det er i dag? Lykke, løb alt, hvad du kan! Hvad er klokken egentlig? Fuck! Hvor lang tid prøver man? 4-5 minutter. Hvor langt? Men jeg får se, hvor Johnny, nej, Magnus, vi gider ikke være med. Magnus, du kan prøve efter, vi har spist. Kan du ikke det? Hvor kan de henne? Det var før. Magnus, han er fucking vild til det. Magnus, løb! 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 Salto! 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 Jeg har fandme optaget. Han lavede en salto deri! Er det vådt? Der er næsten gået 5 minutter. Det er næsten optaget 5 minutter. Nej. Magnus!
Magnus, jeg stopper med at optage. Jeg stopper med at optage. Skal du prøve, Johnny? Men det kan vi lige om lidt. Jeg skal holde en lille vej væk. Løbgaard, attack ham! Slag ham! Slag ham! Slag ham! Slag ham! Slag ham! Jeg stopper med at optage lige om lidt. Didi Gonzales! Fuck, Magnus, jeg har prøvet i næsten 6 minutter, man kunne prøve 4 minutter. Jeg kan lige hente hende. Løbgaard! Løbgaard! Jeg stopper med at optage.